ja, nu er der jo ikke så lang tid tilbage af arbejdsperioden, og det kan godt mærkes, at man savner de andre og skolen, så det bliver godt at komme derned igen. Ja, arbejdsperioden, stort set så har den været god nok. De arbejdskollegaer, jeg har haft der på McDonald's i Thisted, de har, altså det er ikke fremmed for dem kristendom, fordi vi er alligevel, jeg tror, nogle stykker dernede, så de ved godt, hvad de går ud på. Og så det var ikke så galt. Men en af udfordringerne, det var, at læseplanen, det var ikke lige så nem over. Det var ikke lige hver dag, der var tid til at lige afsætte en time, hvor man bare brugte tiden på at læse i bilen og være sammen med Gud. Det er lidt irriterende. Jeg vil gerne, at jeg kunne tid til det, men sådan er det ikke lige altid lige nemt. Men jeg har bestemt mig på, at jeg skulle bede hver aften, inden jeg gik i seng, og det har jeg overholdt. Så det er godt nok. Det var det godt. Så. Og jeg kan også mærke, at selvom der var nogle små udfordringer, så har jeg Gud været med mig lige meget hvad. Og hvis der er noget, jeg bedte ham om, så havde jeg fået svar næsten med det samme, og han har bare hjulpet mig igennem det. Så ja, jeg glæder mig virkelig til at komme derned igen på Alterna og ned til de andre. Og nu når vi er der for os selv hele december måned, det bliver rigtig spændende, det bliver sjovt, og jeg tror vi kommer til at lære hinanden endnu bedre at kende. Og så det glæder jeg mig virkelig til. Jeg tror også vi får meget ud af undervisningen nu, når vi kun også 18 stykker, så ja, det skal også blive godt. Det bliver rigtig godt. Så. Men ellers er der ikke så meget heroppe fra Thy af.